Musikkens historie. Vores tidslinje starter i Vesteuropa ved renæssancen i 1400-tallet. Renæssancemusikken er en musikart, der bliver omtalt som en genfødsel af antikkens ideologier om, at kirkemusik og salmer skal være en stor del af hverdagen og indgå som en vigtig del af samfundet. Barokken er kendetegnet ved drama og storhed i skulpturer, malerier, litteratur, dans og musik. Barokkens musikstil var typisk streng i takt og tempo og rytme, ofte fordi det gik ud fra basnoderne. Nogle mener, at en bestemt kurvet violinbue var brug i Tyskland. Det gjorde det muligt at spille rene akkorder i enkelte strøg. Andre mener, at påstanden er falsk. Begrebet klassisk musik benyttes ofte om Wienerklassikken, en periode i den klassiske musikhistorie mellem 1750 og 1800-tallet. Wienerklassikken topper imellem barokken og romantikken. På dette tidspunkt var klaver og strygere meget brugte, og i dag er komponister som Mozart og Beethoven stadig kendt for deres musik. Stilretningen inden for det 19. århundrede betegnes som romantikken. Det vigtigste udtryk for romantikkens tid er de følelser, der kommer til udtryk af den klassiske og utraditionelle sammenhæng af tonerne. Der er musik for komponister i både Ungarn, Østrig, Tyskland, Frankrig og mange andre europæiske lande, som var spredt vidt omkring. Senromantikken startede i år 1850 ca. I senromantikken blev musikkens traditionelle former ændret endnu mere, og de gamle retningslinjer om strenge takter fadede ud. Kort efter romantikken dukkede jazz frem i Amerika. Derfra udviklede musikken sig hurtigt frem til det, vi har i dag. Musikkulturen i dag består af en masse stilarter, der mødes. Et eksempel er Taylor Swift's I Knew You Were Trouble, hvor en fangende popsang møder dubstep, som er rimelig populært blandt de unge. Sangene på iTunes Top 100 har næsten alle én ting til fælles. Et markant beat, der virkelig træder frem. Derudover handler de fleste også om kærlighed. Lidt eller romantismen, men med barokkens bas.